Hvordan kan det være, at der er kunstige sødestoffer i fødevarer, specifikt skyr, yoghurt? Her kommer der tre produkter med acesulfam-KI. Det er E950 og sukralose E955. Sukralose er et sødestof, der består af dextrose og maltodextrin. Maltodextrin giver stigninger i blodsukkeret, og det er også MSG. Dextrose er også MSG. Og acesulfam-K, det er også noget, du skal undgå. Det er også et kunstigt sødestof. Og der giver det vægtøgning og problemer med tarmene ifølge forskningen. Så du bør også undgå de her kunstige sødestoffer. Så det er altså vigtigt, at du læser varedeklarationen også. Det findes også i drikkevarer, medicin, vitaminer, i tyggegummi, halspastiller, i rigtig mange forskellige produkter. Så hold øje og se mere inde på oplysninger om sukralose på Facebook og oplysninger om acesulfam-K inde på Facebook også. Jeg smider links til oplysningssiderne, jeg nævnte, nedenfor her. Så kan du selv gå ind og følge siden og kigge. Der er masser af information der. Læs mere ind på ninasjelensunivers.dk. Der er også masser af information omkring kunstige sødestoffer, men også alt muligt andet, jeg oplyser omkring. Så det er så lige noget, du skal passe på med at indtage det her. Skriv gerne nedenfor, hvis du har nogle kommentarer eller bivirkninger af de her produkter, som der bliver vist frem, når du har indtaget de her produkter. Abonner gerne på kanalen her, for at være den første til at se mine videoer. Og vi ses i den næste video.